Ah, det er godt det her. Hvad, Misa? Jeg håber bare ikke, der bliver krig i landet igen i dag. Det vil være synd for dig. Vi ses. Vi ses. Hej hej. Okay. Vi ses. Så skal jeg ud. Så skal vi lige finde. Find et sted, den kan sidde. Find et sted, den kan sidde. Jeg kan sidde herovre. Filmer du, Sebastian? Ja. Well. Kom an. Vi ses. Vi mødes igen. Døden, vi ses igen. Klip 2. Dødens begravelse. Og sådan videre derfra. Klip 2. Okay? Nu. Må det tære. Dit mareridt er ikke slut endnu. Nå, lad os spørge ham til hans dødelse. Er han død, mamma? Ja, så skal han dø. Jo, det kan han. Så filmer vi. Så er vi gået, så er vi gået. Så kommer du tilbage. Så ligger vi lige nu. I gik helt glip af min liv.